til jer, det er gravel, det starter inden midt i byen. Okay. Lige vildt mænd i baggrunden. Single track. Gravel. Marbæk. Fantastisk. Faktisk holdt op, så jeg tror lige, at jeg stopper og tager det af igen, fordi ellers bliver jeg bare ude indenfor. Det er alligevel 20 grader. Den kører forbi her på den her fantastiske vej rundt forbi Bager Blanksø, fortsat herude af. Ja, det er